Velkommen til, Karin. Sæt dig ned. Hvordan er det gået med de ting, vi snakkede om sidst? I starten gik det ikke så godt. Skat? Luk nu op, skat. Det er bare mig. Jamen skat, kom nu ud. Kan du ikke bare lade mig være? Du kommer igen. Sidst vi snakkede sammen, der talte vi om, at du skulle prøve at vise mere omsorg og udtrykke noget mere kærlighed. Hvordan går det med det? Ja, det var ikke let at trænge ind til hende. Jeg gjorde, hvad jeg kunne for at få hende tilbage. Ja, blomsterne virkede, ikke? Hej skat. Det er mig. Igen. Jeg ville bare spørge dig, om vi skulle på bakken. Vi åbner jo snart. Jeg ved godt, du ikke tjekker din telefonsvar så meget, men ring tilbage, når du hører det her, ikke? Hej hej. Hvordan vil du beskrive jeres forhold nu? Tæt.
Jeg tænker altid på hende. Jeg kender altid hende. Kaj, du kan jo ikke gøre krav på en kvinde, bare fordi du elsker hende. Jeg har en ny kæreste nu. Fandt det ud, Kaj. Kaj, hvor meget er I egentlig sammen? Altid. Altid? Ja, altid! For evigt! Åbn døren! Jeg vil bare ind! Jeg elsker dig! Åbn! Hej, skat. Du rører mig ikke om, hvilken dag jeg har haft. Hvordan er din dag ved? Nu skal det også blive godt. Og få lov til at lægge sig.